Hej og velkommen til Universe. Mit navn er Malene. Lige nu står jeg på elbilbanen. Og her kan man få lov til at køre sin helt egen elbil, hvis man er en af de små vel at mærke. Men det kan være, hvis man er trofæ, at man lige skal holde lidt ekstra øje med de her nummerplader. Rigtig god fornøjelse. Værsgo, endnu en omgang. Den her vej, den her vej.